Hvad så, Royal? Så går turen sgu til Færøerne i aften. Så meget stolt. Vi skal lige hurtigt op stusse. Bum, bum, bum. Lige sæt hår, ikke? Sådan, så vi er friske til hele weekenden. Vi skal virkelig være on duty i dag, så... Det skal vi. Nå, lad os lige gå op hurtigt, du ved. Så snakker vi lige om, hvad der skal ske næste gang også. Let's go. Hej. Så er vi hjemme igen. Royal Studie. Hvad så, Royal? Reality in real life. Nå, i dag der skal meget stolte til Færøerne, og vi har glædet os sindssygt meget. Jeg tror det bliver konge. Vi har hørt mange gode ting om Færøerne. Nu har vi har et par kammerater, der også har været deroppe. Det er gode damer. Det er det. Det er rigtig gode damer deroppe. Det er lige noget nødtrullen lige kan lide. Men vi har også, så har vi tænkt lidt på at tage et lille kamera med, så kan I jo følge lidt med derop. Det bliver nok nogle små klip og sådan noget, lidt sjovt ballade på hotelværelser og i flyet på vej over og sådan noget. Der har vi nogle gode idéer, så lad os håbe, at det kommer til at ske. Yes. Men ellers så skal vi egentlig bare lige hurtigt have stusset hårdt dag, så vi er helt fresh til i aften. Og så har vi faktisk allerede aftalt, at i næste afsnit af Royal, der kommer Niklas og Kasper heroppe i studiet til os. Så det her afsnit, når det kommer ud, så husk lige at stille en masse spørgsmål til Niklas og Kasper. Hvis der er noget, I vil vide, så skal vi nok lige læse dem lidt igennem til, når de kommer. Hvis der er noget, I vil gerne vil vide om den med Kasper og Malene, eller Niklas og jeg er glad i dag, og så videre. Men ellers kunne I lide vores tur op i Universitetsparken til Kapsejlads. Jeg kan ikke huske så meget fra den. Det var eddermame sjovt, kæft, men det var sådan en god dag, det var. Jeg blev sat med stiv, jeg gjorde. Jeg kan ikke engang huske, hvordan jeg kom hjem. Det var mig, der kørte der. Vi hyggede os monster meget, og vi havde en masse positiv feedback deroppe og sådan noget. Og folk var geniale og sådan noget, så det var virkelig et fed dag. Så jeg håber, I kunne lide det. Nå, let's go. Du må til jeg skal have sat mange. Jeg fik den her, så jeg er klar. Det er kun lige gamle, det er kun lige siderne. Det skal lige være ekstra skarpe. Så ikke nakken, eller hvad? Jo, bare lige nakken og siderne, så bare lige kan trimme dem ned. Klart, vi skal optage de der nye mennesker og damer og sådan noget. Jeg har hørt damerne op, de er rigtig lækre. Så må vi håbe, det ikke er sådan nogle store drenge, der er deroppe, der banker os. Vi flyver her klokken 7. Er det klokken 7, vi flyver? Det var klokken 7 for Kastrup af. Ja, så lander vi deroppe halv 9 i deres tid. Til en lille by, der hedder Klaksvik. Du ved godt, alle lige meget hvor vi kommer, ikke? Og så skal folk altid sige, nu skal vi nok vise jer, hvordan man fyrer den af hernede. Men i det her tilfælde, der skal vi i hvert fald nok vise Færøerne, hvordan vi fyrer den af, for vi kommer til at skyde den helt af. Jeg kommer til at flyve rundt ude på det dansegulv. Tror du godt, de kan lide nødjuice op på Færøerne? Jeg håber, at vi skal have den. Det kan næsten være det. Et eller andet sted her, hvor der er sådan en kæmpe... Jo. Det her er den nye... Ja, det er fint. Lige snart den voks kommer, så er det bare med, og så skal vi nok lige sige til, og fordi det er med den bedste voks, jeg længe har prøvet. Jeg tror, det er fordi, du skal have vasket hår, først fordi du har haft morgenhår. Ja, det er sat muligt, mand. Det er hat hugehår. Jeg synes, det er en god. Lad os bare tage Djurs Sommerland, så drikker vi fuldt ud også. Griller vi og sådan noget. Hvor så kan folk skrive ind i kommentaren, hvorfor det er, de skal med til... hvorfor det er, det lige netop af dem, vi skal tage med i Djurs Sommerland. Så tager vi 2 eller 3 drenge med ud i Djurs Sommerland eller piger. Hey! Ja, enten Djurs Sommerland eller Tivoli eller sådan noget. Bum, færdig. Er du klar til nu? Ja. Nu er jeg helt fresh igen. Jeg har lige fået lidt sol i går og sådan noget, så er vi helt... Jeg nåede ikke at se solen. Så er jeg lige lidt brunere, end du er.
Så nu er det ved at være tid. Meget stolte, vi skal til Færøerne. Men ja, som I kan høre, der er jo lidt støj i baggrunden. Det er fordi, det er, udover det vores studie, så er det også frisørsalon. Men husk på mandag klokken 2 eller klokken 3. Klokken 3, der vil mig og Martin, og så har vi inviteret Niklas med ind. Vi vil sidde og dele nogle goodiebags ud, måske nogle hårprodukter og sådan nogle sjove bolde her, og sidde og skrive nogle autografer og få taget nogle billeder med jer. Så kan I også komme lidt rundt og se, hvordan det fungerer, når vi filmer afsnit til World. Men den 6. maj på mandag klokken 3, så kan I bare komme op. I er velkommen op på studiet. Så har vi en masse overraskelser til jer, plus Niklas. Skal vi bounce? Husk det lille kamera. Vi ses færre. Jeg glæder mig. Hej! Hej!